Hej Kim. Hej Anders. Skal du se en tryllekunst? Ja, så er du kommet til den rette. Det her, det ligner på mange måder et spilkort, og på rigtig mange måder ligner det jo overhovedet ikke et spilkort. Ja. Det her, det er sådan et kort, ser ud, inden at de har fået print på sig. De er ikke blevet trykt endnu. Nej. Her, vel? Så det er bare sådan nogle blanke stykker pap. Ja. Og du kan prøve at tage en ud her. Det er sådan set ikke så vigtigt. Ja. Men hvis du kiggede på den der, ja. Hvad vil du sådan, hvad hedder det, hvis du skulle bruge din fantasi, hvad er det for et kort, du sidder med? Ja, der er konge. Og det kunne det sagtens være. Ja. Fordi det, altså det her, det kunne også være jer, der kom. Ja. Det er ikke så vigtigt. Nej. Hele tanken er jo bare, at det er jo... De er jo ikke trygt endnu. Nej. Så det kunne være hvad som helst. Hvis vi tager din hjerte og konge, ja, og lægger ind i kortspillet, sådan her, knipser med fingrene, siger hokus pokus fandango, ja, så sker der det, at et kort materialiserer sig på magisk og mystisk vis inde i kortspillet. Sådan. Ja, fedt. Tror du, Kim, at det er et tilfældigt kort? Jeg håber virkelig, det er jer, der konge. Ved du hvad, Kim? Det håber jeg godt nok også. Og det er lige præcis jer, der konge. Som det eneste kort i hele kortspillet, Kim, er det ikke fuldstændig vanvittigt? Det er jo vanvittigt. Det er ikke til at forstå. Knuckles buckles, du. Så er det. Knuckles buckles.